Ja, og så er der altså breaking news. Der er kommet nye møbler nede på biblioteket, og denne gang handler det om sækkestole. Så se med her. Mandag den 1. december kommer nogle ukendte flyttemænd ind på biblioteket. De har nogle store pakker med. Ifølge anonyme kilder er der kommet ca. 7 sækkestole på biblioteket. Ingen ved, hvem der står bag, og hvorfor de er der. NOR. Hvad kan det stå for? Nordiske puder? Eller nok ordentlig reklame? Kom med dit bud i kommentarerne. Nu skal vi altså se, hvor mange skumfiduser en dreng kan have i munden på én gang. Det bliver spektakulært. Brunkager. Jeg kan ikke. Er du klar så? Okay. Jesus. Han kom så. Du savler. Jeg kan ikke have flere i munden. Hvor meget har du? 2. Jeg har virkelig også en lille mund. Har du 3? Oj, ja. 8. 9. Så. Lad os slå rekorden! Fem. Du kan godt få mere. Ganske 13. Ja. Okay. Start spændt. Kan du ikke have klar? Okay, så er det spændende. Den her gang har vi prøvet at slå endnu en rekord. Og den her gang er det faktisk en rigtig verdensrekord. Og det handler nemlig om verdens hurtigste koncert. Så ja. Jeg er slet tilbage. Oj, 2, 3, 4. Fantastisk!